Nu er det slut. Det bliver skønt med en pils. Skål. Viva España. Det. Nu kan vi viva i Spanien. Ungdommen er det, fordi de drikker for mycket. Jeg drikker jo ikke. Jeg bliver jo ikke skidefuld. Jeg bliver halvfuld, og så går jeg hjem. Det var dejligt. Og unge piger. Og se nogle pupper. Jeg ved, hvad det hedder på dansk. Nej. Man kan ikke stå og sige, I se de bryster. Der siger man damer, og I se de forlygter. Og jeg får det lygten, ja. Ja, de lyser jo op. Så er det billygte, så er det jo en forlygte. Nå, Mathias. Och de hade inte tid. Keder du dig? Ja. Har du ikke noget at drikke? Vil der er lidt øl? Så gå ind og sig til Sebastian, at jeg betaler. Fuld i går, Mathias, fuld i dag og fuld igen i morgen. Skal du med i byen? Er du med, Mathias? Ja. Ja, du kan mange sange, ja. Lad mig høre. Han skulle gå ut efter öl. Han skulle gå ut efter öl efter hoppsan sa han skulle gå ut efter öl.